Vi er på vej ind i andet halvår 2024 og kan se tilbage på et første halvår med virkelig gode stigninger på aktiemarkedet. Verdensindekset har givet et afkast på næsten 16% i danske kroner. Og det er over dobbelt så meget som det gennemsnitlige årlige afkast de sidste 25 år. Store dele af obligationsmarkedet har også givet positive afkast. For eksempel har markedet for high yield obligationer i Europa givet et afkast på ca. 3%. Emerging markets obligationer er også i plus, mens danske statsobligationer har givet et afkast tæt på 0%. Selvom frygten for lavkonjunktur melder sig ind imellem, ja, så er vi faktisk vidne til en verdensøkonomi, der har det ganske godt og vokser omkring 3% årligt. Der er fortsat fremgang i beskæftigelsen, som er på et rekordhøjt niveau i USA og i Danmark. Virksomhedernes samlede indtjening viser klar fremgang. Den gode nyhed er også, at inflationen nu igen stiger mindre i verdens største økonomi, USA. Det åbner for, at vi ind i efteråret kommer til at se den første rentesænkning fra den amerikanske centralbank. Vi har allerede set flere rentesænkninger i Vesteuropa, herunder fra ECB i Frankfurt. Frem mod årsskiftet er det sandsynligt, at de korte renter i euroområdet og dermed i Danmark, og muligvis også i USA og Storbritannien, vil falde med omkring 0,5 procentpoint. Det vil kunne mærkes positivt økonomisk og på de finansielle markeder. Risikofaktorerne handler både om økonomiske ubalancer og politik. Andet halvår vil gradvist se et skærpet fokus på præsidentvalget i USA 5. november, og mange vil nok have en tendens til at konkludere, at en sejr til Trump vil være dårligt nyt på mange parametre. Men bemærk, at det amerikanske børsindeks S&P 500 faktisk gav et højt afkast på ca. 16% årligt under Trump. Det ligger på ca. 13% under Biden. Ingen af de to kandidater behøver at være dårligt nyt, i hvert fald ikke for aktiemarkedet.